På internettet har man i mange år kunne finde remixede baner fra Super Mario og deciderede ondskabsfulde levels. Og videoer med spillerne, som har spillet de voldsomme Mario-baner, har givet mange grin til seerne på YouTube. Det er som om, at Nintendo har set denne trend og løber nu med ideen om brugerskabte Mario-baner i det nye spil Super Mario Maker til Wii U. Spillet benytter den touchbaserede Wii U-skærm på bedste vis, og det er legende let at lave sine egne baner. Udvalget af værktøjer er ret begrænset første dag, du spiller, men du låser hver dag op for ekstra værktøjer til dine baner. Jeg var utålmodig, så jeg ændrede lidt på Wii U's dataindstillinger, så jeg kunne lege med alle herlighederne på én gang. Super Mario Makers største drive er det kreative aspekt, og det er feedback, du får fra andre brugere. Du kan uploade op til 10 baner online, som andre kan spille. Det eneste krav er, at dine baner kan gennemføres. Hver gang du logger ind, får du notifikationer, som fortæller, hvor mange gange dine baner er blevet spillet, og hvorvidt folk har liket dem. Jo flere likes, jo højere kommer dine baner i hierarkiet, så det kan betale sig at lave mange spændende baner. Online har du mulighed for at spille andres baner og følge forskellige kreatører. Men det frustrerede mig meget, at man ikke har mulighed for at finde ens venners baner på let vis. Nintendo har været ret smarte i måden, hvorpå de får spillere til at spille andres baner på. I 100 Man Mario får du 100 liv og 3 sværhedsgrader. Når du vælger en sværhedsgrad, skal du spille x antal baner, som andre spillere har lavet og uploadet. Dette her er 100% tilfældigt, og hvis du synes, at en bane ikke er særlig fed, kan du altid skippe den ved at trykke på en knap, og en ny loader ekstremt hurtigt. Jeg var overrasket over, hvor gode de forskellige baner var, hvilket jeg tror skyldes, at Mario Maker tilbyder spilleren et forholdsvis småt, men velbalanceret valg af værktøjer til at lave baner med. Derfor er det ret let at lave velfungerende og sjove baner til forskel fra eksempelvis Little Big Planet, hvor du har så mange værktøjer at vælge imellem, så det kræver en ekstrem stor dedikation at få lavet velfungerende og sjove baner. Disse begrænsninger betyder dog også, at du sikkert ikke kommer til at se hele redefineringer af, hvad Super Mario er. Men hvis du vil have kvalitetsindhold, som er skabt af brugere, kan det findes her. Super Mario Maker er et rigtig godt spil. Det finder en perfekt balance mellem kompleksitet gennem dets begrænsede, men veludvalgte værktøjer. Jeg forestiller mig, at dette er en platform, som Nintendo kan udvikle og viderebygge i lang tid. Og jeg forestiller mig allerede flere DLC-pakker og måske en 3DS-version. Eller måske en Zelda-version. Who knows? Super Mario Maker er i hvert fald et dejligt spil, som gør det let at være kreativ. Og det har potentielt muligheden for at have uendelig underholdning at byde på. Abonner på vores kanal og hjælp os meget gerne ved at dele vores videoer med dine venner.